Godt. Så slår klokken her 11. Den er bare lige, hvor den skal være. Den brænder rigtig godt, den her. Ja. Vi står i stedet på Frederiksberg lige nu. Det er simpelthen fordi, at OB skal spille pokalfinalen mod Midtjylland i dag. Vi er altså taget hen til noget førdruk, inden vi tager ind på stadion sammen med en masse drenge. Hvis jeg siger Jens og Albani og fodbold, så tror jeg godt, I ved, hvem det er. Så kan den her dag, den kan gå rigtig galt. Den kan også gå rigtig godt, men den ender nok med, at Jens bliver pisse lort. Ja, fordi som man altid plejer at gøre. Som fynbror, de stolte fynbror vi er, så skal vi selvfølgelig ind og se OB spille. Man glemmer aldrig, hvor vi kommer fra. OB, alle dage, vi skal nok tage sejren i aften. Og når I ser den her, så ved I resultatet. Hvis du er gammel ned på kanalen nu, så husk du kunne lige herned og gøre det. Hvis du gerne vil se Jens bund, det er på like-knappen her. Ja. Så får vi Jens. Nu skal han bund. Nu skal han bund. Nu skal han bund. Nu er der igen. Det er Jens fra Albani. Og folk har altså liket den her video, så du er nødt til at bunde, Jens. Men vi bunder dig. Du bunder alle sammen. De bunder alle sammen. De bunder alle sammen. Hold nu kæft, mand. Skål. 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 Og sådan får man altså et bord af 8 drenge til at bunde. Vi kommer til at bære dig hjemme i aften. Endnu en dag. En ny dag. Og stadig stiv. Nå, Jens har fået en rigtig god idé. Tag sammen, Mads. Tag sammen. Hvad er det? Har du skrevet dig før, Mads? Fuck er det, der foregår? Jens, kom nu bare. Jens, spred fingrene. Shit, mand. Spred fingrene. Der er 5 minutter til, vi skal gå, og vi har altså lige besluttet for, at vi skal have en shotgun inden vi går. Skal jeg starte? Ja, start for en. Jeg fik ikke lige fundet et pisse. Hul lige åben, og så træk. Kom, drik for helvede, mand! Drik! Åh, det er for satan. Bud, skål. Yes. Jens! Skål. Woo! Vi skal faktisk smutte nu her. Vi skal ind og gå march sammen med andre OB-fans. Let's go! Vi skal tilbage med det kan noget, det her. Man ligger og hygger, ikke? Jeg så kommer hjem igen, og OB de tabte desværre den her pokalfinale. Super, super ærgerligt, men det var en fed kamp. Tillykke til Midtjylland, bare at sige. Det blev en god kamp. Det var i hvert fald sindssygt hyggeligt at være derinde. Sindssygt stemning også. Det, der skal til at ske nu, det er, at vi skal simpelthen til Aalborg Karneval. Og jeg tror lige at forklare lidt den her. Jeppe har også filmet en klassevideo derfra, så hvis I kan se den nu, så gå ind og tjek den ud. Den er sindssygt. Det er altså et årligt event i Aalborg, hvor at, folk klæder sig ud og har temaer, og så drikker sig stive. Går en parade, og så er der altså koncert og så videre om aftenen. Ja, vi var sgu en lille smule kras. Vil jeg sige, på turen der, vi havde været i byen dagen inden, og ja. Vi tog en lille sejltur der, det var super hyggeligt, mega krads, men i hvert fald så fik vi altså lov til at crash hos en af vores kammerater Joachim. Der havde vi altså bare luftmadrasser med, og så slog vi dem op, og så fyldte vi så stort set hele stuen. Vi har slået luftmadrasser op, vi skal altså sove her i nat. 9 drenge, der sov i den etværelses lejlighed der. Karneval, det starter altså rigtig, rigtig tidligt om morgenen, hvor man så mødes, så kan man så stive, spiser morgenmad sammen, og så tager man ind til Aalborg Karneval. Jeg vil ikke sige så meget mere, jeg synes, I skal lov at se det. Fuldstændig vanvittig tur, og ja, enjoy. Klokken den er altså 6:30 om morgenen, vi har altså været op siden klokken 6. Elias Jam, Jeppe og jeg er altså taget bilen herop. Så kommer man udklædt, det er derfor, jeg har det her mærkelige tøj på. Det her, det er min udklædning. Vi er sådan Tupac gangster. Agtig. Ja, det er mit første år, så jeg glæder mig bare sindssygt meget at se, hvad karneval har at byde på. Vi tager en taxa herfra, så skal vi i gang med at... Vi skal altså gå paraden ind i byen senere, og så er der altså koncerter og alt muligt. Jeg har hørt noget om, at der skulle være et eller andet skumbad derinde i løbet af i dag, men altså, det skal vi lige finde. Jeg skal finde ud af, hvor det er henne. Det skal jeg prøve. Men i hvert fald, vi pakker vores shit nu, og så tager vi en taxa hen til den anden dreng. Så velkommen!
got thing up on that nigga, it's a rap. I'm just tryna hit it once, I'ma take it to the back. Think she came in with a man, but she leaving with me, yeah. Cause she know that I'm the man. Said she got a plan and she know me from the gram. Oh man, I think she might could be a fan. Made me think twice, or it might could be a spam. Oh yeah, might be fire. But one thing I hate is a liar. Cause I don't know who you was prior. Tryna huh? The lyst, it's your boy Jam. We out here representing Aalborg Carnival. Peace! Nu prøv at se, hvor meget vi går med. Clap the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper. Read about it. I'm today's tryna top it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost a stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm rapping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. ISO is what I'm rapping. Hvad er det kamera, eller hvad? Du tabte dit kamera, Oscar. Er det Oscar, eller? Ja, ja. Hvad er det, du som? Du har tabt din asmader. Det, der sker her, det er, at under den her karneval, der drikker jeg rigtig, rigtig meget alkohol, ikke også? Og jeg er virkelig, virkelig stiv, og jeg har bare det der lille GoPro med, som jeg filmer med. Og jeg ender med at tabe GoPro hovedet sådan der tre gange, hvor folk ser det, og så går hen, samler det op og giver mig det. Og der er så et klip her til sidst, hvor jeg filmer, at der sker. Det var sgu lidt sjovt, men jeg er fandme glad for, at jeg fik tilbage. Det skete tre gange, kom folk hen sådan der, er det dit? Det skete tre gange, og her der er altså en sød gut, der kommer over med det. Tusind tak til jer, der kommer over, og det skal prøves, det skal I seriøst gøre. Til Aalborg Karneval, hvis I får muligheden. En af de sygeste festoplevelser, jeg nogensinde har haft. Det var fantastisk, og vejret var perfekt, og viben var der bare spot on hele aften. Men i hvert fald, nu skal vi til Hjallerup Markeds. Endnu en kræsdag starter. Lad os gøre det. Nej! Nej, er det rigtigt? Nej, hvad så, boys? Det er mand, der er noget af det der. To timer søvn, vi er i Aalborg lige nu. Du har ingen stemme tilbage. Jeg har ikke prøvet at høre den, jeg er helt fucked. Det er jo med dagen nej. Efter det her. Det er en minox til mavesyren, og det er panodil til hovedpine. Den kan vi lige skylle ned med sagen her. Ej. Man skal tage dem 3 minutter efter, man har spist. Kør lige en morgenmad der, og så 3 minutter efter tager den her. Nu der skal vi altså til Hjallerup Marked, møde en masse søde mennesker, møde en masse af jer. Så vi glæder os. Min stemme, som I kan høre, den er helt kras. Vi har været til karneval, vi har været til Distortion i går. Fløj altså i morges klokken... Hvornår var hjemme i går? Ja, klokken 5. Klokken 5. What's up? Kør det! Shit en dag, altså! Jeg har fået solbrillerne på. Vi står altså inde i standen ved First Grade til Hjallerup Marked. Der står en masse søde, glade børn herude, som skal have et billede og skrabe dem lidt. Jeg har ikke stillet op, Jax har ikke stillet op, vi er slet ikke færdige nu, der skal være vand over det hele. Men vi er her, vi skal til at stille op. I be like, baby, don't do that, you press my buttons, you know better, depend on where my mood at. What's so fucked up, I just might let her, we done weather, plenty weather, it's whatever with me though, cause I know... Hvad er det der, hvad foregår der, Q, hvad sker der? Det, han siger, vi skal have, hvad siger der? Det her, det er Hjallerup Bjæsk. Bjæsk? Bjæsk. Velkommen til. Velkommen til. Tak, tak. Godt marked. Tak, godt marked. Ja, tak. Godt marked. Og man må ikke lave grimasse. Må jeg vise flaske? En Hjallerup Bjæsk, det er altså noget, der rykker alle de rigtige steder. Jeg kan mærke, den ligger summer hernede nu. Jeg får det godt. Lige om 5 minutter, tror jeg mærke. Der er bad. Der er bad. Du vil tage bad henne. Så tænker du lige, åh, så lige stod og hoppet hele natten. Så går jeg lige og tager et bad. Kæft, det kan man kraftigt. Så går du bare ind. Oh shit. Fuck det der, vi har ikke noget med. Tag et bad her. Nej, altså først skulle vi gerne have, at vi bliver her til i morgen, og vi har ikke noget med. Vi har ikke engang et par ekstra underbukser med. Altså. Også kan han have drukket for mange øl. Nu skal han ind og tisse.